Inde bag glasset her, der sidder nogle fugle, nogle mejser, som alle sammen er hulrugende. Og det betyder, at de bruger de huller, gamle spættehuller i træer, og så bruger de dem som redder og lægger deres æg der. Øverst op her, der sidder en sort mejse, og den kan man kende på, at den er sort på hovedet, og så er den hvid i nakken, og så har den ikke noget slips ned foran. Nedenunder den, der sidder den største af dem, nemlig musvitten. Og musvitten, den er sådan ret gul. Så har han sådan en stor hvid kind, sort på hovedet og et sort slips. Og både hanner og hunner, de har slips på. Men hannerne, de har det bredeste og flotteste slips. Og jo bredere slipset er på hannen, jo mere dominerende er han. Længere nede endnu, der sidder blåmejsen. Og den er også ret nem at kende. Den er gul og blå. Og det er sådan, at hannerne, de har en virkelig flot blå farve. Og jo mere blå de er på hovedet, jo bedre kan damerne altså lide dem. Herover der sidder det, man kalder for en topmejse. Og det kan I godt se, hvorfor man kalder for en topmejse. Den har sådan en lille, fin top på, som er nogle fjer, den kan rejse op på hovedet. Nedenunder topmejsen, der sidder sumpmejsen. Og sumpmejsen, det er sådan en lille, grå en, som har sådan en helt sort hætte oven på sit hoved. Allernederst, der sidder min favorit af de her mejser. Det er nemlig spætmejsen. Og spætmejsen, den er den frækkeste af dem alle. Den kan jage dem alle sammen væk. Og den er også ret sej, fordi den kan faktisk løbe med hovedet ned af sådan en stamme. Så kan den løbe sådan. Og så gør den det, at den, hvis den finder en nød eller et eller andet, den vil have hul i, så kan den simpelthen kile det ind i barken. Og så sidder den og hakker. Og derfor den hedder en spætmejse.